jeg gider ikke til skole, men det skal jeg, morfar. Og det bestemmer jo. Så er de deroppe nu? Det er de. Kom her. Skal vi se vasken nu her? 3 vasker nu her. Følg med. Hallo, far. Hallo. Kom nu. Så kan du se vasken. Er det rigtigt? Det var da forfærdeligt. Skal jeg ikke lige til at ringe efter politiet? Hvad hedder han? Dennis. Jeg ringer til politiet nu. Ja, hallo, er det politiet? Ja, nu skal I høre. Der er en dreng her på skolen, der hedder Dennis, der er blevet taget til fange. I skal skynde jer at komme nu. Ja, det er godt. Ja, skynd jer. Hej. Så. Jeg tror, jeg kan se ham. Jeg har ringet til politiet. Så kommer han så med. Med herind. Held og nok. Her. Så tager du hende med. Og ovenpå. Så er du med ovenpå. Jo. Så er hun i fængsel, og så skal du have hende herud. Kom. Se, så er det gennemført det her. Her. Bare følge den derind. Følge med derind. Den er helt derinde. Ja.